sammen, og velkommen til den her video. Okay, i dag har jeg min lille søster med. Hej. Så ja, den slime challenge, vi skal lave i dag, det er den her papirs. En, hvor at vi har nogle forskellige ingredienser. Her har vi vist noget lim. Så der er nogle forskellige papirer nede i skålen. For eksempel den første kategori her, det er så lige lim. Og så ved man ikke, hvilket papir man tager. Og det er så det papir, det der står på, det er så det, man får. Så for eksempel på den her står der hvid lim. Så hvis man nu trækker den, så får man så hvid lim. Og hvis man nu trækker den her, hvor der står et kryds på, så skal man så tage på en anden skål, hvor der er de dårlige ting. Men mindre der kun er én ting, så får man jo bare den ene ting. Men ja, det er egentlig bare det, der går ud på. Vi håber selvfølgelig, at vi ikke får krydset. Sidste gang fik vi vist kun krydset to gange. Ja, og det var dig, der fik. Ja, altså, det var jo super. Men lad os da egentlig bare komme i gang. Vi har valgt sådan, at den her gang, der kan I også sådan se de dårlige ting, fordi det gjorde vi ikke sidste gang. Og der var nogen, der spurgte, om vi ikke også kunne vise de dårlige ting, så vi ligesom kan se det. Hvis vi nu ikke får det, så ved jeg alligevel sådan, hvad det dårlige er. Så på den dårlige side, der har vi den her trælim. Den har vi haft før. Den er mega tyk. Og hvis man kunne tage at lave sådan en tyk slim. Ja, men den er sådan lidt for tyk, så hvis man nu ikke får noget body lotion eller sådan noget, så er den ikke så god. Og på den anden side, der har vi en hvid lim og en. Og jeg håber på at få hvid, eller jo, jeg tror, jeg vil have hvid lim. Nå, men lad os se, hvad vi får. Du starter. Hvid. Du fik hvid. Så lad os se, hvad jeg får. Please, bliv det samme. Jeg vil ikke have krydset seriøst alt andet end det. Jeg fik hvid! Ej, what? Jeg fik det, som jeg gerne ville have. I kan lige se, at der står hvid her, hvis I overhovedet kan læse det. Men vi fik begge to hvid, så vi skal bare have noget hvid lim i vores skål. Jeg prutter. Så det næste, vi har, det er sådan det, der gør slimen god og stretchy. Så herover på den dårlige side, der har vi ikke noget. Fordi at så bliver den jo ikke god og stretchy. På den gode side, der har vi body lotion og shampoo. Og hvad håber du på at få? Booty lotion. Jeg håber også på at få booty lotion. Booty lotion. Og denne gang starter vi med mig, fordi sidste startede du. Så please, blive noget godt. Jeg har allerede set, hvad det er. Et kryds. Nej, jeg vil ikke. Du skal ikke have. Så vi begge to fået krydset. Ja, så vi går egentlig bare direkte hen til næste runde, fordi vi fik jo ikke noget. Så lad os komme videre til the next thing. Så det næste, vi har, det er død. Og vi har på den ene side, der har vi ikke noget, fordi at det er bare sørgeligt, hvis man ikke får en duft. Og på den anden side, der har vi de her fruity duft. Jeg håber på at få ananas. Ananas eller kokos. Okay. Du kan virkelig ikke lide den anden. Jo, men den er bare ikke lige så god. Ananas er nok den bedste. Ja. Yeah. Den dufter sundhedlig is. Og så kommer bananen. Heaven. Ananas! Ej, hvor snyd. Okay. Jeg håber også på at få ananas eller kokos. Helst bare ikke krydset, fordi jeg vil jo gerne have, den dufter godt. Så lad os se, hvad jeg får. Lige smidt noget godt. Okay. Vandmelon. Vandmelon. Altså, det er bedre end ikke at få noget. Så det er okay. Having a good time. Så det næste, vi har, det er farve. Så på den dårlige side, der har vi to farver. Den ene, det er ivory, og den anden, den er sort. Og den bliver så grå, hvis vi får den, fordi at den jo bliver mixet ind i den hvide linje. Og så er der en, der hedder leaf green, det er bare grøn, og så er der pink. Rit. Red. Rit. Det er en rød. Hvad håber du på at få? Jeg håber på at få et match af my shoes. Jeg ved faktisk ikke, hvilken en farve jeg vil have. Men skal vi svømme? Tror jeg egentlig til start. Er det ikke min tur? Nej. Hvad har du fået? Ej! Hvad har du fået? Jeg kan se det her. Hvad er det? Rød? Du har fået rød. Det vil sige, at du får en rød eller en lyserød slim. Det gør du bare, du putter i. Okay, så lad os se, hvad jeg får. Jeg håber bare ikke på at få krydset, eller den lilla, den gider heller ikke heller have. Jeg fik blå! Det er okay. Det er lidt tid siden, jeg lavede en blå slim, tror jeg faktisk.
Så hun skal have rød, og jeg skal have blå. Jeg skal have rødt. Skal jeg have pink eller rød? Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg vil have sådan en pastelblå, tror jeg. Så jeg tager bare en lille smule. Jeg ved ikke, om det her det er for lidt. Nej, jeg tror, det her det er sådan rimelig godt. Ej, jeg tog virkelig lidt, og den er sådan blevet okay, sådan blå alligevel. Så jeg lavede sådan lidt en pastelblå. Den skulle måske... Jeg skulle måske have puttet lidt mindre i, hvis jeg skulle have haft den sådan... Hele pastel. Men jeg kan faktisk rimelig godt lide den her farve. Så vi har fået den farve, og nu skal vi egentlig bare til at aktivere den, sådan så vi kan få noget pynt på. Så vi bruger egentlig bare noget natron og kontaktlinsevæsker. Men det er godt, fordi jeg skal bruge meget. Skal jeg... Så vi er færdige med vores slim nu, og nu skal vi selvfølgelig til at pynte dem. De er begge to blevet mega, mega cute. Så det næste vi har, det er glimmer. Så over på den ikke så gode side, hvis man får krydset, så får man enten... Og det er selvfølgelig ikke fordi, at vi tænker, det der det er bare det grimmeste i hele verden. Ja. Men vi har ikke noget grimt glimmer, men det er sådan, hvis man kigger på forskel, så tænker man det mere... Okay, jeg vil sygt meget have de her glimmer på i forhold til dem her, fordi at det er sort, så er der sådan en mørkegrøn, og så er der sådan en meget mørk rød. Og der er det sådan lidt cutere med sådan noget pastel, lilla og lyserød og blå og sådan noget. Så hvad har du så? Herover der er der en hvid med sådan stor mellem og lille sådan små-agtige sådan glimmer, som der er blandet sammen-agtige. Så er det sådan nogle der små kugler. Ja, som er sådan en sådan pastel-grøn-blå-agtig. Og så er det egentlig bare helt normalt sølvglimmer. Sådan nogle stjerner, som der er blå, det er mega pæne. Og så er der bare sådan noget fint lille shiny glimmer. Og så er det bare pink. Ja. Og hvad for noget vil du gerne have? En af de her tre. Jeg tror, at jeg vil gerne have denne her, denne her, denne her, eller denne der. Jeg har ikke rigtig lyst til dem, der er to. Ja. Jeg fik pink. Det er fint nok. Jeg synes nemlig, pink og blå, det passer vildt godt sammen. Hvid. Ej, det er så også virkelig flot. Okay, det her, det blev faktisk ret flot. Åh, holy dit er voldflot. Jeg elsker det og der. Og det er sådan en pink tone. Så det næste, vi har, det er foam beads. Så hvis man får krydset, så får man... det var lidt svært. Vi har ikke nogen grimme, så vi har valgt de her hvide nogen, fordi at det er basic, og det er ligesom ret kedeligt, så derfor tænkte vi, at man nok hellere vil have noget farverigt. Og så er der sådan nogle her grønne nogen, som der også farver sådan. Ja, så det er sådan... Og så falder de også sådan lidt ud, og de er lidt... Ja, og det er bare ikke så fedt at få nogen, der sådan smitter af, fordi at så gør den jo sådan ens slim en helt anden farve, end hvad det er. Sådan en pastelblå, så er der rainbow, så er der... Orange, og så er der sådan mega sådan... Mega sådan pink. Jeg vil gerne have den der pink, eller så den her blå. Jeg synes, den der vil være vildt flot til din. Jeg ved faktisk sådan, ikke rigtig, hvad for nogen jeg vil have, for jeg synes ikke, der er nogen, der passer sådan helt vildt godt til min slim. Ja, jeg tror, jeg vil vælge pink. Det er nok det, jeg sådan helst eller den der, det vil nok. Jeg vil bare ikke have orange, fordi det passer ikke så godt. Eller rainbow, det tror jeg heller ikke rigtig, jeg har lyst til. Så nu starter vi med dig. Jeg tager dem lige fra hinanden, fordi at nogle af dem sidder lidt fast i hinanden. Rainbow. Altså det er okay, fordi det er ikke det orange. Ja. Jeg vil mixe dem for dig. Og så tager du bare en. Nu. Pink. Ej, det var det, jeg gerne ville have, var det? Du har unicorn, og jeg har galaxy. Galaxy slime and unicorns. Så den næste kategori, vi har, det er en random kategori, hvor det ligesom er random pynt. Så herover, hvis man får krydset, så kan man være så uheldig at få de her paljetter. Dem fik jeg faktisk sidste gang, og det endte faktisk med at være okay, men det er bare, når man... Det kan godt være, man tænker, ej, de er flotte, men jeg synes bare ikke, at det er så nice i slim, også fordi det gør sådan lidt ondt i hænderne, hvis man har for mange, og de er meget nemt at ryge ud og sådan noget, så... Ikke en fan af sådan rigtig sådan nogle her slags paljetter.
Så har vi også nogle her hjerter, og grund til, at de her er vildt dårlige, det er fordi, det er lavet sådan noget plastik. Det er meget bedre, hvis det er lavet sådan noget paljet noget, og så er de bare ikke så pæne. Det er ikke sådan, de shiner ikke eller noget, ja. Det er bare sådan hjerter. Så har vi også nogle stjerner, og de gør virkelig ondt. De er virkelig spidse, så det er heller ikke sådan mega fedt. Og så har vi nogle Java-stykker. Jeg elsker Java-stykker. De er også fine nok til nogen slim, tror jeg. Ja. Men det er bare, de er grå, så det er sådan lidt svært at finde på noget til dem, fordi det er meget, vi kan bedre lide, ja. Det er farverigt og mega flot. Men med farverne, det skal være sådan en Oreo-slime. Ja, men vi kan bedre lide de her sådan flotte pastelfarver og sådan noget, så derfor har vi valgt at sige, at de grå, de altså er over på den dårlige side. Yes. Så det her, det er bare sådan nogle grønne paljetter. Muslingeskaller. Ja, og de er bare mega pæne. Og så er der sådan noget lille unicorn-skin. Så har vi sådan noget agtig sand i. Og det er vildt flot som sådan sprinkles-agtig. Hvis man bare putter sådan lidt på som sådan noget. Sprinkles. Og så er der sådan noget blomsterpaljetter. Og så er der bare sådan helt normal sprinkles. Det var faktisk fint nok. Jeg troede, du fik krydset. Nej, jeg blev ikke så mega glad. Pænt. Just... Må jeg se det først? Nej. Jeg ser det først. Okay, jeg vil se det først. Hvad er det? Kryds! Jeg håber på at få stjernerne, fordi jeg de sådan er sølv. Ej, hallo, det her, det ser virkelig tændt. Jeg håber ikke, jeg får dem her igen, fordi dem fik jeg sidste gang. Okay. Så det, jeg har fået, er... Sølvstjerner, yes! Det var mega godt. Jeg fik det, jeg gerne ville have, selvom det er overhovedet ikke det, jeg gerne ville have. Så jeg tænker bare, at jeg tager en lille smule... Ej, på en måde så passer det faktisk vildt godt, fordi jeg sagde jo, jeg havde en Galaxy Slime. Stjerner, Galaxy. Det passer faktisk okay så egentlig, hvis man skal tænke på tema. Så den sidste kategori, vi har, det er charms. Så den her gang har vi gjort, så vi kun har to papir. I stedet for, at man vælger, sådan når jeg har skrevet de forskellige ned, så kan man selv vælge, hvis man får krydset, eller hvis man får den dårlige. Det er jo bare en god ting, så kan man selv vælge. Men der er bare større chance for, at man får den dårlige. Lad os se, hvad du får. Har du ikke krydset? Jeg håber sindssygt meget, at jeg får det kryds. Okay. Nej! Jeg fik charm! Yes! Det var mega godt. Okay, så vi bytter lige, og så vælger vi charm. Jeg tror, jeg vælger den her lille sådan... hvad hedder de her nu? Sådan en... Søstjerne, det er det, de hedder. Ja. Og jeg tager en secret igen, som I ikke må se, hvad er. Så det her, det er så det endelige resultat på min slim, og jeg synes faktisk, at den er blevet mega, mega cute. Den er sådan lidt galaxy-agtig. Og nu skal vi så lige se, hvad for en charm Holly har valgt. Du valgte osten! Det ligner en... Det ligner risengrød med sprinkles på. Så det var egentlig bare den her video, hvor mig og Holly, vi lavede slim, hvor at vi ligesom brugte de her papirer til at lave slim. I må meget gerne skrive ned i kommentaren, om vi skal lave en part 2, eller om vi skal lave en anden slags slimvideo. Part 2, du mener part 3. Ja, part 3. I må meget gerne skrive, om vi skal lave en part 3, eller om vi skal lave en anden slimvideo, så må I meget gerne skrive den nedenunder. Men jeg håber da sindssygt meget, at lige præcis du nåede den her video. Hvis du ikke allerede har gjort det, så selvfølgelig at gå herned og trykke subscribe, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!